Et af de sidste filmselskaber fra den store tid var Astra Film, hvor Olaf Føns omkring 1920 var leder. I filmen Samvittighedskvaler var han den eneste medvirkende og havde også sat sig selv i scene. Nordisk Film havde en aften i 1918 samlet deres instruktører til en inspirationsforestilling med nye amerikanske film. Man så blandt andet Griffiths Intolerance, og Carl T.H. Dreyer har fortalt, at denne film gjorde et dybt indtryk på ham. Selve temaet intolerance optog Dreyer meget, og de fleste af hans betydningsfulde film kredser om problemet intolerance. Meget tydeligt viser Dreyer i Blade af Satans bog eksempler på, hvordan intolerancen gentager sig gennem tiderne. Filmen er delt op i fire fortællinger. Den første er Judas og foregår i de sidste dage, Jesus levede på jorden. Nummer to hedder Den spanske inkvisition. Titlen bringer straks tankerne ind på det intolerante. Den tredje fortælling hedder Den franske revolution, hvor guillotinen af mange nærmest blev tilbedt som en guddom. Angiveri var almindeligt, og intolerance blev en besættelse. I den fjerde og sidste fortælling, som hedder Den Røde Garde, er handlingen henlagt til Finland i foråret 1918, hvor kampene raser ved en lille by, Hirola. Byen er delvis besat af de røde, som kæmper mod de hvide. Det er en borgerkrig i kølvandet på revolutionen i Rusland. Paavo, der spilles af Carlo Witt, er taget til fange af de røde, der har dødsdømt ham. Paavos kone, Siri, blev spillet af Clara Witt. De rødes leder blev spillet af Helge Nissen, der har taget Siri som gidsel. Helge Nissen spillede med i alle de fire fortællinger som Satan, der havde personificeret sig i menneskeskikkelser. Takket være en ung frihedskæmperpiges tapperhed, reddes Paavo fra døden. Pigen blev spillet af Carina Bell, som her havde sin filmdebut. De røde truer Siri med at ville dræbe hendes børn, hvis hun ikke vil samarbejde på deres betingelser. Siri kæmper for at overvinde fristelsen. En roman af Marie Corelli lå til grund for manuskriptet, som Edgar Højer skrev og Dreyer selv bearbejdede for film. Siri vil hellere ofre sit eget liv og alt, hvad hun ejer og elsker, end at være forræder.
mod Finlands sag.